Hej, julen nærmer sig, så jeg vil lige fortælle lidt om vores julepynt. Vi startede op sidste år, hvor vi købte lidt julestjerner og lidt julehjerter og lidt juletræer. De er alle sammen lavet med flotte perler og paljetter foran og en piping. Der er ensfarvet på bagsiden. Nogle er velur, nogle er stof. Der er 4 designs af hver. Her har vi hjerterne, som man også kan se, har ensfarvet bagside. Så er der juletræerne. De kommer også i 4 designs. Der kommer faktisk et juletræ, der ser sådan her ud. De er bare udsolgt, så derfor så har jeg den ikke lige nu. I år er jeg så gået over til julekuglerne. Der er 2 forskellige slags kugler. Der er med tassel og uden tassel, og de har også de små perler og paljetter hele vejen rundt. 5 designs af hver. Her uden tassel, og 5 designs af dem her med tassels. Smukke alle sammen. Så er der de store, som jeg synes er enormt skønne. Fantastisk arbejde, der er lavet her. Igen med perler og paljetter. 5 forskellige designs, som jo bare vil pynte på juletræet. Hej hej.